De skal snytte, ingen tvivl om det. De bliver snydt, midterforsvaret rykker fint frem, Marksø opmærksom. Det er MC Liga, ikke? Og det helt interessante i det her, det er jo MC Ligas reaktion ude, hvor bolden bliver slået. Han er godt klar over, at det er ikke offside. Og lidt sætter sig ned der og tager sig til hovedet. Og synd for OB, for de spillede så godt som de kunne med 10 mand og får langt mere energi ind i holdet og langt mere frigjorthed i spillet. Så de kunne sagtens have fortjent det her også med tanke på, hvor dårligt FC Nordsjælland forvaltede overtaget. Hvorfor er det, den frigjorthed kommer? Er det simpelthen fordi, man tænker, okay, nu det kan jo ikke gå værre end der i forhold, vi er bagud nu lidt? Og bare spiller frit fra leveren, fordi der er simpelthen ikke noget at tabe i kampen længere. Så det er det, man savner fra OB tit. Det bliver tit lidt noget fastlåst noget, fordi der er så mange ambitioner. Og det er et sted, hvor vi også kan se publikum. De går med kvarter tilbage, selvom holdet gør, hvad de kan. Så det er et sted, hvor man ikke altid har hjemmepublikummet med sig. Og kan være en tung trøje en gang imellem. Og det synes jeg tit, vi ser OB's præstationer lide under. Men efter de kom en mand i undertal, der så man den der frigjorthed, og så ser man jo, at spillerne indeholder mere, end man nødvendigvis ser. Ja, en lille røffel, synes jeg, du godt kan give til tilskuerne. Det var altså 11 minutter tilbage, og det bad man enkelt pind, og det kunne jo sådan set have vist en udligning i teorien, hvis jeg fik dog blevet dømt på offside. Esben, kampen spillede, jeg kunne forestille mig, at det har været lidt en vanskelig opgave i dag, sådan en mystisk kamp. Hvem har du valgt? Ja, det synes jeg, det var. Jamen, jeg valgte Rubik, som kun spillede 45 minutter.